Velkommen til dagens pressemøde, hvor jeg ved årets slutning angående corona, det må være sidste pressemøde angående corona, der er Bjørn, Henrik og Anne til stede til pressemødet i dag er vores udmelding, at der følges den danske udvikling i coronaområdet bliver fuldt. Sundhedsvæsenet, der ikke kan følge med, så derfor er der fra, så vil man indsætte tiltag over for trafik fra Danmark til Grønland. Opstramningerne skal foregå frem til den 12. januar, således at vi går over til myndighedsflyvninger, som vi kender fra foråret, fra Danmark til Grønland. Men det betyder, at der frem til den 12. januar ikke vil være passagerafgange fra Danmark til Grønland. Og vi skal medbringe vores bevis for coronatest efter 5. dagen efter ankomst. Og fra den 1. til den 12. januar, der ellers skal ankomme her til landet, til dem vil jeg udmelde. I skal ikke gøre tiltag. Det er myndighederne, der har jeres billetter bliver ændret, og det skal myndighederne sørge for. Men det er efter den 12. januar, så sker der ikke noget væsentligt. Så vil almindelig flytrafik foregå. Men der vil dog være restriktioner, således at der maksimalt kan medtages 150 passagerer per afgang til Grønland efter den 12. altså. Jamen, disse tiltag skal sikre os mod udbredt og ukontrolleret smitte og sikre, at vi kan holde Grønland åbent internt. Så derfor er det meget vigtigt, at vi følger myndighedernes indstillinger. Og deri skal Henrik præcisere yderligere. Tak. Værsgo, Henrik. Tak for det, Kim. Ja, jeg vil godt redegøre for, hvad det er for overvejelser, der har gjort, at vi har anbefalet naalakkersuisut visse tiltag. Det mest afgørende er, at vi lige nu har rigtig mange borgere herfra, som opholder sig i Danmark, hvor der jo er en hastigt stigende smittespredning. Og i den første uge efter nytår, der er der 1000 rejsende, der havde billetter til at komme ind i løbet af 5 dage. Det vil være nogle personer, som har været nytåret over i Danmark, og nogle af dem vil være testet før nytår, og herefter rejse hertil. Vi så før jul, hvor mange smittede, der kom op med de rejsende. Ud fra det har vi kunnet gøre nogle estimater over, hvor mange der så vil komme efter nytår, hvis der ikke blev gjort noget. Det er et højt tal. Lige nu er vi også i den glædelige situation, at de første vacciner kom til Grønland, og vaccinationerne vil gå i gang i næste uge. Hele den proces vil blive meget, meget besværligt gjort af, hvis der samtidig er smitte i Grønland. Det vil være en meget betydelig hæmsko for at gennemføre effektive vaccinationsprogram. Og der er ingen tvivl om, at lige bestemt nytår i Danmark er et af de områder, et af de tidspunkter, hvor der er allerstørst betydning for smittespredningen. Og hvor bare
en enkelt superspreder vil kunne medføre meget vidtgående konsekvenser i Grønland. Vi står også i den situation, at vi har nogle måneder forude, hvor smitte vil blive en stor udfordring. Fordi det er en årstid, hvor alle er meget indenfor, og det er en periode, hvor der vil være rigtig meget smitte i resten af verden, fordi vaccinationerne slet ikke vil have nogen effekt de første måneder. Et andet væsentligt forhold af betydning er, at Grønlands sundhedsvæsen i tilfælde af betydelig smittespredning i Grønland vil have meget svært ved at kunne behandle patienter med covid-19, hvis der kommer et større antal. Det har hele tiden ligget i planerne, at patienterne i så fald skulle kunne behandles i Danmark. I foråret, der arbejder vi meget på at forhindre et udbrud i Grønland, samtidig med, at der er hård belastning på sundhedsvæsenet i Danmark. Lige nu er vi i den situation, at sundhedsvæsenet i Danmark er meget hårdt presset. Det betyder også, at mulighederne for overhovedet at overføre patienter i den nærmeste fremtid vil kunne blive meget vanskeligt. Grønland vil kunne stå i den situation, at der simpelthen ikke er plads i det danske system. Også det forhold er af væsentlig betydning i de overvejelser, der er gjort. Vi skal kunne sikre borgerne i landet i tilfælde af smittespredning. Så det er nogle af de overvejelser, som ligger til grund for den indstilling, der er blevet lavet til Naalakkersuisut nu. Tak. Tak til Henrik, og så Anne Wangenheim. Værsgo. Tak, mange tak. Som vi allerede har hørt nu, så overgår til myndighedsflyvninger frem til den 12. januar. Det vil sige, at der er lukket for indrejse på det tidspunkt. De rejsende, der allerede har billet, skal kontakte Air Greenland, som vil være behjælpelig med ombookning af billetter til først mulige afgang. Folk, der kommer i alvorlige sociale eller økonomiske problemer, kan rette henvendelse til de grønlandske huse, som vi vil forsøge at afhjælpe situationen. Vi har ellers ikke håbet, at vi skal nå i den situation. Vi har også udmeldt før, at hvis tingene forværres, og der bliver behov for det, så er det et værktøj, vi må til at benytte. Og det er altså tid nu til det. Rejseselskaber, der kommer ind i landet, frem til nu har fulgt deres restriktioner, og det har hjulpet os meget. Således har vi holdt smittespredning i ave her i landet. Men som Henrik sagde selvfølgelig, i den kommende tid, der vil oplysninger på base af tal, at hvor smittespredningen i Danmark er så høj, som den er, og der er folk på juleferie i Danmark, som skal tilbage her i landet, at så kan vi ikke 100% sikre en kontrol af de indrejsende. Vi har desværre hørt i dag også, at yderligere en smittet er fundet i Asiat. En af dem i karantæne er blevet smittet med corona, som er blevet smittet af
og vedkommende har været i karantæne sammen med den indrejsende, der var smittet. Fordi man har fulgt karantænereglerne, så må vi konstatere, eller så må vi altså vurdere, at der ikke er ukontrolleret smittespredning i Asiat heller. Men det viser jo, tilfældet viser jo, at der er smittespredning. Vi har opfordret tilrejsende til at være forsigtige, og vi har opfordret folk til at droppe deres rejser, og vi har opfordret dem til at have samfundssind og i vores arbejdsgange, vores ressourcer i sundhedsvæsenet kan sidestilles med andre ressourcer ude i samfundet. Men desværre kan vi ikke kontrollere alting fuldt ud. Så derfor problematik. Hvis vi skal komme over covid-19-problematikken, så er det nu, vi skal være forsigtige, ekstremt forsigtige. Vi må altså have tålmodighed. Vi må altså hjælpe hinanden her i situationen, og vi må påtage os et ansvar alle sammen. Der er stadigvæk forhold, der skal tilrettes for at sikre samfundets sundhed og yderligere og vaccine. Vi må altså sikre, at vi vaccinerer befolkningen. Det er det, vi skal prioritere. Vi er ved at afsætte rammer for at få vores rejsende hjem til landet. Hvordan vi sikrer dette. Og det er det, vi arbejder med lige nu. Og tak. Og tak til Anna, og så Bjørn Tegnerbej. Værsgo. Tak, Kim. Det, der er politiets store fokus i øjeblikket, det er planlægningen for nytårsaften. Det er traditionelt en aften, hvor vi i politiet har meget travlt, og der er mange mennesker på barerne, dansesteder, værtshuse, og så også til mange af de private fester, der foregår rundt omkring i landet. På grund af coronasituationen og den indsats, som befolkningen samlet har udført, så er det faktisk også muligt i år at gå i byen nytårsaften og holde private fester i morgen aften. Det er jo ikke ret mange steder i verden, det er muligt. Men der er en del restriktioner de steder, hvor man går i byen. Og det vil vi i politiet rigtig gerne bede jer alle sammen om hjælp til at huske på og få overholdt. Når I går i byen, så vær rar at gøre, som dørmændene og andet personale på stederne, de siger. Det er meget, meget vigtigt, at restriktionerne for, hvor mange mennesker, der må komme ind på for eksempel et dansested, at de bliver overholdt. Tænk også over hygiejnen og afstand, når I går i byen. Og tænk også meget gerne over, hvordan I holder jeres private nytårsfest. Både i byen og i privat, så kan alt for meget alkohol skabe en unødig smitterisiko, fordi at man får en uhensigtsmæssig adfærd. Og det kan også ødelægge den gode stemning. Vi vil i politiet være til stede i nattelivet, i godt humør, men vi vil også være klar til at skride ind, hvis det bliver nødvendigt. Men vi er sikre på, at i fællesskab, så kan vi sagtens sørge for, at vi i Grønland alle sammen kommer godt og sikkert, også coronamæssigt, ind i det nye år. Godnat. Før spørgerunden, så vil jeg lige spørge Bjørn, hvad er, hvis man kommer udefra, og de regler, der skal følges, restriktioner
om at holde sig hjemme. Hvis man ikke følger disse restriktioner, hvad kan konsekvenserne blive? Tak. Konsekvenserne, det er en bøde. De regler, vi har for at skulle overholde sin karantæne, de er fortsat gældende. Og vi er også så langt inde i indsatsen nu, at det er vores anklagemyndigheds opfattelse, at vi er nu så langt, at der ikke længere er en eller anden god undskyldning for, at man ikke kender reglerne. Udgangspunktet er så, med det samme, så får man en bøde. Bjørn og Henrik, der er mange, der spørger her, hvornår, hvis man er smittet, at man så selv indrømmer, at man er blevet rask. Hvornår siger I fra sundhedsvæsen, hvornår bliver man vurderet rask? Hvordan undersøger man, hvorvidt man er rask? Fordi der er mange folk, der spørger til det nemlig. Tak. Ja, det er et godt spørgsmål. Det vi gør, det er, at vi ser på, hvor alvorligt syge folk har været. Og så sætter vi simpelthen en tidsgrænse for, hvornår man regnes for at være smittefri. Den vil sædvanligvis være 8 dage efter man er blevet testet positiv. Vi laver ikke nogen ny test af dem, der har været smittede, fordi den meget ofte vil være positiv i et stykke tid efter. Så derfor bruger vi de internationale erfaringer om, hvor lang tid efter man har fået smitten konstateret, er blevet symptomfri, der er gået, hvor man så med meget stor sikkerhed ved, at man ikke længere er smittefri. Tak. Tak til Henrik. Og så pressen. Spørgsmål fra pressen. Er der spørgsmål fra pressen? Ja. Der er problemer i mikrofoner hos pressen. Er den i orden? Ja. Her vil jeg gerne have klart. Lukningen af landet, skal det forstås sådan, at der er rejsende til udlandet? At I hjælper dem, der er strandet i udlandet, til at komme hjem, før I lukker helt af for landet? Er det sådan, det skal forstås? Tak. Da de skulle rejse her fra landet, da de ville til udlandet på ferie og andre formål, der har vi meldt udklart over for dem. Ansvaret er hos jer, hvis myndighederne skal gøre tiltag. Men nu fra 1. januar og så frem til den 12. januar, så vil de mennesker, der vil blive ramt, disse vil, de bliver kontaktet. Det vil sige, at i løbet af januar måned, der skal vi arrangere deres hjemrejse. Det har Anna udmeldt klart, at vi skal have dem hjem hurtigst muligt. Men fra 1. til 12. januar, så er det myndighedsflyvninger, der skal foregå. Det er kun samfundskritiske områder. Du kan rejse ud her fra landet som normalt. Hvis jeg for eksempel opholder mig i København og gerne vil hjem den 6., hvad skal jeg så gøre? Der vil du blive kontaktet fra myndighederne. De har en liste over, hvem der må rejse, så derfor det er disse, der skal beslutte det. De skal arrangere din hjemrejse din hurtigst muligt. Men myndighederne siger, at fra den 1. til den 12., der er der lukket for almindelig indrejse. Så derfor så bliver det arrangeret således. Jeg udtrykker klart. Og fra den 12. til den
januar slut, så kan vi kun have 150 passagerer med maksimalt ved hvert fly ind i landet. I bliver kontaktet fra myndighederne. Og så spørgsmål omkring vaccination. Det er oplyst jo, at mellem jul og nytår, så vil de første vaccinationer foregå, regnede man med. Først de ældre, og først de ældre, og så andre i farezonen omkring covid-19-situationen. Der er 937 vist nok vacciner. Hvad så med resten af befolkningen? Hvilke planer er der omkring vaccinationen af resten af samfundet? Hvor hurtigt kan vi regne med, at resten af befolkningen får vaccination? Tak. Her kan jeg oplyse, at det er 975 vacciner, der er kommet her til landet. Og de er delt op. Måske Henrik har også forklaret, hvem vi skal prioritere med disse vaccinationer. Disse muligheder. De ældre skal prioriteres først. Og som du også selv siger, dem, der kan blive uheldigt ramt af smitte, de vil også blive prioriteret derefter. Det er de to grupper, der bliver prioriteret først. Og her regner vi med, at den 6. januar, så vi regner for en godkendelse af den anden vaccine den 6. januar. Men de første, der er kommet ind, de skal være frosset ned til minus 80 grader, og de skal behandles på særlig måde. Og jamen, det er specialister, der kan vaccinere med den vaccine. Og den nye vaccine, vi regner med, bliver godkendt den 6. Jamen, der vil det almindelige personale vaccinere derefter. Så vi glæder os til 6. januar. Men Henrik kan forklare lidt yderligere angående dette. Tak. Tak. Ja, som Kim siger, så har vi fået 975 vacciner. De bliver fordelt mellem Ilulissat og Nuuk, forholdsmæssigt efter hvor mange der er over 75 år i de to byer. Vi er også blevet garanteret, at vi får til at give disse personer den anden dosis i slutningen af januar måned. Det er det eneste, vi med sikkerhed er blevet lovet på nuværende tidspunkt. Ingen kan svare på, hvornår der kommer flere vacciner, af hvilken type og hvor store mængder, som Grønland vil modtage. Men vi har en god formodning om, at det kommer til at gå relativt stærkt. Og når vi har tilstrækkelige vacciner til at kunne dække større grupper, så vil der blive påbegyndt vaccinationer, som omfatter hele befolkningen i udvalgte områder. Og der er blandt andet Nordgrønland og Østgrønland inde i den sammenhæng. Tak. Frem til nu. Har I planer frem til nu? Uanset hvilken vaccine det bliver. Men selvfølgelig den der med minus 80 grader. Det er alt mere anstrengende at få den til eksekveret, så at sige. Hvordan vi skal modtage vaccinen, og hvem der bliver prioriteret. Det er en stor opgave, det er jeg klar over. Har I en foreløbig plan om, hvordan vi får udbredt den vaccine ud til resten af samfundet? Tak. Først har Henrik præciseret i landsdelene, hvilke landsdele vi vil prioritere først. Det er altså yderdistrikter, Østgrønland, Nordgrønland, de vil blive prioriteret. Så derefter, så vil vi så at sige
indkredse, så vi til sidst når nu Ilulissat, Sisimiut, Manito, Garotto. Jamen, vi arbejder for at prioritere yderdistrikterne. Og så vil Henrik og corona-afdelingen, de har en plan liggende, og de har en forestilling om, hvordan man kan håndtere dette. Værsgo, Henrik. Ja, og grunden til, at vi ikke kan fremlægge en mere konkret plan lige nu, det er netop alle de usikkerheder omkring, hvad det er for en vaccine, og hvornår den kommer. Fordi der er jo for eksempel sådan et forhold, at når der skal vaccineres i de fjernliggende distrikter nordpå, ja, så vil det ikke give mening, at vi skal deroppe op mange gange. Så vil alle skulle vaccineres på én gang. De skal jo alle sammen vaccineres 2 gange. Men hvis det overhovedet skal kunne fungere, så bliver vi også nødt til at tage den slags overvejelser ind i planlægningen. Her i en stor by som Nuuk eller Sisimiut, der kan man meget nemmere gøre det af flere omgange. Først tage de allerældste, så tage dem, der er lidt yngre, og så tage de yngste til sidst. Det vil ikke give mening i en bygd oppe nordpå. Der skal det hele klares på én gang. Så derfor er vores planer ikke så detaljerede nu. Vi må vide, hvad det er, vi har at gøre godt med, men vi er langt i planlægning af, hvordan alt dette skal kunne gennemføres i praksis. Vi samarbejder også med dem, der skal udføre transport, og alle de andre praktiske ting, som også skal være på plads. Tilføjelse dertil. Så derfor er det meget vigtigt, at vi undgår smittespredning. Hvis der bliver smittespredning, så vil vaccineringen også blive besværlig. Der skal vi sortere det, så at sige, stramme restriktionerne op igen. Så derfor er det meget vigtigt, at vi følger myndighedernes indstillinger. Ja. Ja. Der er. Vil Naalakkersuisut stille hjælp til rådighed for de passagerer, der nu sidder for eksempel i Danmark og ikke kan komme tilbage til Grønland før efter den 12. januar? Kort sagt, det har vi svaret på allerede. Allerede før deres afrejse her fra landet, der har vi udmeldt adskillige gange, at ansvaret er deres eget, hvis de vil udrejse her fra landet. Myndighederne kan gøre pludselige tiltag, for at undgå smittespredning her i landet. Vi kan stramme restriktioner op, så derfor ansvaret ligger hos individet. Og jeg har udmeldt klart, at fra 1. januar til den 12. så vil de indrejsende i de tidspunkt, de vil blive kontaktet af myndighederne om, hvornår de hurtigst muligt kan vende tilbage her til landet. Men det er noget, de selv skal have ansvar for. Tak. Anne Rangenheim, du nævnte, at for nogle borgere vil det være mulighed for at få hjælp hos de grønlandske huse i Danmark. Kan du prøve at uddybe, hvilken hjælp der er at hente for dem? Anne, værsgo. Tak. Det kan jeg ikke gå dybere ind i det der. Men de grønlandske huse i Danmark er behjælpelige overfor samfundet. De har en pligt til at servicere befolkningen til at hjælpe i tilspidsede situationer, og hvor der er behov for det. Så vi regner med, at dørene vil være åbne
i disse huse til at yde hjælp. Men jeg kan selvfølgelig ikke komme yderligere ind på, hvad det er i denne forbindelse. Tak. Efter den 12. januar, så må der igen være 150 rejsende per fly. Hvor længe kommer det til at gælde? Har I lagt nogen plan for det? Har jeg allerede været inde på også, at den restriktion, den vil gælde frem til slutningen af januar. At 150 passagerer maksimalt per fly. Ja, frem til slutningen af januar. Tak. Og i forhold til forsamlingsforbuddet, er der noget nyt i forhold til, hvor længe det kommer til at gælde, her når det står til udløb inden så længe? Ja, det kan jeg også svare kort på. Nu undersøger vi, og coronasekretariatet belyser det også nu, men vi skal ikke regne med, at bekendtgørelsen vil ophæves. Vi skal regne med, at den vil blive forlænget. Det må vi regne med. Tak. Og ved man, hvor lang tid at den vil blive forlænget? Har I nogen tidshorisont? Jeg kan også svare kort på dette spørgsmål. Vi skal undgå smittespredning her i landet. Og vaccinationen, hvorvidt vaccinationen skal foregå, må vi også tænke på. Vi skal give mulighed for at vaccinere befolkningen. Vi ved ikke, hvor længe restriktionerne skal gælde. Jeg kan ikke sige, om det er i foråret ud eller om sommeren med, men vi er ved at vurdere, hvordan vi bedst muligt kan få udført, løse den problematik. Tak. Og et spørgsmål til Henrik. Henrik, hvad er smertegrænsen for, hvor mange borgere Grønland kan behandle for covid-19, før det bliver kritisk? Kim først. Allerede i efteråret, der svarede vi klart på dette. Vi har behandlet emnet adskillige gange, og det er blevet besvaret adskillige gange før. Men Henrik, værsgo, gentage det svar. Det kan vi ikke give noget præcist svar på, fordi det kommer an på, hvornår det sker, og hvordan situationen i Danmark ser ud på det tidspunkt der. Fordi vi er jo meget afhængige af arbejdskraft udefra, i særdeleshed i den del af sundhedsvæsenet, som tager sig af svært syge patienter. Og jo større udfordringer der er i Danmark, jo større udfordringer har vi med at få vikarer hertil. Så det ændrer sig fra dag til dag, hvad den reelle kapacitet er. Fordi det, der begrænser kapaciteten, det er personale. Hvem er det så præcis, som skal foretage vaccinationerne? Det er medarbejdere fra sundhedsvæsenet, som udfører det. Og det er vi meget langt i den helt konkrete planlægning af. утеққиққилаарусуппаатаан паасиннааватаан -4 qeritillугу акиуссиссарфаатери исанасимаса асулиарасимаса Vaccine. тааlu Og i din udtalelse som landslæge sagde du, at du håber på, at Moderna vil blive godkendt i nærmeste fremtid. Den er nemmere at have med at gøre. Her vil jeg gerne vende tilbage til. Du må have en, en B-plan. Vi bor jo i et vidtstrakt land. Hvis vi skal kunne nå ud til vores alle yderlige. Hvis vi ikke har adskillige helikoptere, så må vi have altså et beredskab af en eller anden slags. Hvilke planer har I, uanset hvilken vaccine, uanset hvilken vaccine det bliver, hvordan vi får den udbredt til befolkningen på bedste vis? Har I en foreløbig plan på det? Tak.
Ja, vi har drøftet en lang række forskellige muligheder. Og så fremt en lettere vaccine ikke kommer, så vil det også, men med stor besvær, også være muligt at vaccinere i resten af Grønland med Pfizer-vaccinen. Men det forudsætter, at vi så får placeret disse meget specielle frysere flere steder i Grønland. Der findes faktisk aktuelt 4 af dem i Grønland. Så vi er langt inde i overvejelserne. Men vi har stærke formodninger om, at vi får Moderna-vaccinen, og vi har anmodet de danske myndigheder om, at vi så konverterer alle de vacciner, Grønland skal have, til én vaccine, nemlig Moderna-vaccinen, fordi det er den, vi nemmere kan håndtere. Her kan jeg også udmelde i den forbindelse. Hvis vi skal beskytte befolkningen fra centralt hold, så vil også landsdele, uanset om de... Vi kan også lukke landsdele, der også er yderdistrikter. Det er også en mulighed. Men selvfølgelig er det vigtigt her, at vaccinen når ud til hele samfundet. Det er en prioritering, vi må i hævdholde, hvis der sker en uheldig udvikling. Vi må undgå smittespredning. Henrik har også udmeldt klart, at de ansatte i sundhedsvæsenet, det er jo dem, der har det er jo dem, der begrænser, hvor hurtigt vi kan få vaccinen udbredt. Hvis vi udbreder gang i alle landsdele, vi vil gerne undgå smittespredning på landsplan faktisk, så hele landet bliver. Da vi forstod, at den kunne have været nået til 4 byer smittespredning i løbet af få dage, der blev vi altså paf. Men selvfølgelig, heldigvis, så har vi undgået en utæmmet smittespredning. Og til sidst over for landslægen, du siger, hvis vi får en yderligere smittespredning, at de så har I tanke på, at de kan blive kureret i Danmark, altså få en behandling i Danmark, hvis det kan lade sig gøre. Når smittespredningen er så udbredt i Danmark, at de også siger, at de har svært ved at følge med i behandling. Hvis det sådan en smittespredning sker her i landet, det håber vi selvfølgelig ikke, men hvis det sker, har man så en forestilling om, at vi vil få samlet de smittede her i Nuuk? Kan man forestille sig til? Tak. Det eneste sted, man her i landet kan behandle alvorligt syge med covid-19, det er her i Nuuk. Så under alle omstændigheder vil patienter uden for Nuuk, som bliver alvorligt syge af covid, normalt altid blive flyttet til Nuuk, før man overvejer flytning ud af landet. Ud af landet er først aktuelt på det tidspunkt, hvor kapaciteten er opbrugt her i landet. Hvad er grænser for, hvor mange kan vi behandle her i Nuuk? Hvor ligger grænsen? Hvor mange kan vi behandle? Som jeg nævnte før, så mangler vi ikke udstyr. Begrænsningen kommer til at ligge på personale, og vi kan ikke forudse, hvordan det vil udvikle sig, netop fordi det er det samme personale, som lige nu er svært optaget
af at tage sig af de mange patienter i Danmark. Og det er jo netop den situation, som vi prøver at undgå ved nu at lave yderligere initiativer for at forhindre et udbrud af smitte her i Grønland. Her kan jeg tilføje, det er derfor, vi sætter rammer op politisk på baggrund af bekendtgørelser. Vi har restriktioner her i landet på nuværende tidspunkt, for vi ved, at sundhedsvæsenet har begrænsede ressourcer, og det er en del af grundene til det. Så derfor er det, hvornår når vi grænsen, det er svært at sige. Jamen, jeg kan godt forstå, at befolkningen har svært ved at forstå, at der er begrænsninger, hvor der ikke forefindes corona. Det er jo dem, det er altså på baggrund af rådgivning fra landslægeembedet, at vi sætter begrænsninger således op. Jeg kan også nævne, at staten har givet os mulighed for, at de vil hjælpe os. At de kan yde med 60 politifolk, og derudover 40 sundhedsvæsens ansatte er også en mulighed, vi kan trække på. Og derudover en så at sige luftbro til Danmark, hvis situationen tilspidser. Og det er i efteråret. Men vi præciserer det igen. Det er en mulighed. Men vi håber så inderligt, at vi ikke når dertil. Vi må undgå smittespredning. Det er det vigtigste. Så derfor følg myndighedernes indstillinger. Og det vil vi opfordre jer kraftigt på at gøre. Og Bjørn har også præciseret, at i værtshuse, dansesteder, også private fester, hvis vi skal deltage i sådan nogle fester, så skal vi være forsigtige og huske på myndighedernes indstillinger. Der er dørfolk, der holder kontrol med begrænsninger af folk, der må være der, således at de kan være der i trygge omgivelser. Vi har også som individer på at følge disse indstillinger i vores små hjem, således vi undgår smittespredning. Er der andre spørgsmål fra panelet? Henrik, du nævnte tidligere, hvis jeg forstod det rigtigt, at man ikke vil se en effekt af vaccinationen de første par måneder. Kan du prøve at uddybe, hvad du mener med det, og hvornår man vil kunne se en effekt af vaccinationsprogrammet her i Grønland? Dem, som bliver vaccineret nu, får deres anden vaccine forhåbentlig i slutningen af januar måned. Disse mennesker vil være rigtig godt beskyttet. Der begynder vi at se en effekt over for de mennesker. Men der skal være langt flere vaccineret, før hele samfundet er beskyttet mod en epidemi. Der skal vi formentlig op på, at mellem 60-70% af befolkningen er vaccineret. Og der kan vi allerede forudse nu, at det kommer til at tage måneder, før vi er derhenne. Takker vi pressen for deltagelse af dette pressemøde. Seerne, lytterne, takker vi. Pas på hinanden. Kom godt ind i det nye år. Vær forsigtige. Bjørn udmeldte klart, at restaurationer og mange hjem, der samles mange folk i stort tal. Lad være og glem myndighedernes indstillinger. Vær forsigtige. I har været god til at forhindre smittespredning her i landet, for her i år, der har vi ikke haft flere end lidt under 30 smittede her i landet. Vi kan sige, at
smittespredningen har vi været god til at undgå her i landet. Og det er det er jer, der skal have æren for det. Så derfor vær stadigvæk forsigtige. I 19 er der stadigvæk. Vi kan blive smittet med covid-19. Konsekvenserne kan vi se i andre lande. Vi kan se det i fjernsyn, i tv. Når vi åbner radioen, der hører vi dagligt, så mange er døde i dag. Så det skal vi undgå her i landet, så vidt muligt. I alle sammen må følge myndighedernes indstillinger. Pas på jer selv, og vi ønsker jer, at I kommer godt ind i det nye år. Og tak fordi I kunne give tid til os, og tak til pressen også. Tak.